Good morning, guys. I dag der er det simpelthen tirsdag den 30. august, og klokken er 9:30. Det er altså en meget spændende dag i dag, fordi at i dag rejser mig og min far og hans kæreste til Australien, fordi at vi flytter derned. Jeg har mine to kufferter liggende her. Så skal jeg have den her hoodie med på flyet, fordi at det bliver rigtig koldt, tænker jeg. Og det er faktisk Emils hoodie, jeg har fået lov til at tage med, fordi at, ja, det er lidt hyggeligt. Ellers er det her bare lige outfit. Følg med på dagen, hvor vi siger farvel til hende her, blandt andet. Hey, hey, ro på. Så går vi sgu med sko på. Hey, hey, to ro på. Nå, du skal være i lufthavn klokken 11:30, så vi skal afsige afsted, inden vi kommer fra sengen. I omdrejninger, Carla. Mit pasbillede. Nu er hele familien samlet næsten. Mig og min mor. Min søster er her. Men jeg begge til det. Wow, hallo, vi kommer til at se ham til jul. Til jul ser vi ham. Vi er kommet igennem paskontrol og fået sandwich og juice nu, og nu skal vi så til gaten, fordi vi skal allerede borde til dem lidt faktisk. Der er lige plads her, ja. Nu er vi altså kommet ind i flyet. Jeg har fået vinduespladsen, fordi jeg er så heldig. Vi kommet igennem alt det, vi skulle komme igennem, og det gik som smurt. Så nu skal vi bare have en taxa over til vores Airbnb. Og ja, der er nok sådan noget 45 minutters kørsel, tror jeg. Jeg sov i hele nummer 2 fly, det var sygt dejligt. Jeg følte, at vi fløj i sådan 2 timer. Så bliver al vores bagage kørt op på den her. Så ser vi blevet til at få sådan en kæmpe vogn her, fordi at, vi havde så meget bagage. Nu ser vi også en taxa, når vi landede, og flyturen gik fint. Og klokken er 10, tror jeg her. Nu er vi så ankommet til vores lille hus. Når man kommer ind, så ser man bare det her. Ret hyggeligt, sådan en pej, så er der sådan en lang gang. Et værelse herinde. Nu skal man se et nabo derovre. Og så ej, et fint bad, og badekar, og alt muligt hyggeligt. Fint toilet, og spisestue. Lækkert bord og køkken her. Og så kan man komme ud herover, hvis... Okay, hvor er det lækkert. Ej, hvor er det fint. Så er der grill. Sådan en udendørspose her. Her er der et toilet til ovenpå. Og cute det her. Et bedroom. For fint en lille altan lige. Og så er der den anden side, hvor der også er bad. Ej, et hyggeligt værelse. Her skal jeg have værelse. Okay, det er vildt hyggeligt det her. Okay, der er sådan en fedt toilet. Ja, det er vildt fedt. Nu skal vi se, hvad der er inde i den her uhyggelige låge. Her du skal sove. Ja, tak for det. Tak, Olivia. Tak, Sandwich. Det lukker vi igen. Ja, jeg tror ikke, der sker så meget mere i dag. Så ses vi bare i morgen, hvor vi skal ind til Sydney by. Se, hvad der sker derinde. Og det er lidt koldt i dag, så vi kan se, så det er lidt skyet. Her er vi ved den nye arbejdsplads, far. Okay, i dag er det så mandag den 2. september, og vi har været her i 2 dage nu. Og jeg er simpelthen blevet med til mit første surfkursus sammen med 2 andre, jeg ikke ved, hvem er, om en 40 minutter. Så det bliver vildt spændende. Ja, jeg er sygt nervøs, fordi jeg har øjne på alt muligt. Jeg tror, det kommer til at gøre sygt, fordi der er saltvand. Men nu har jeg taget badetøj inderne, og så skal jeg have en våddragt på, når jeg kommer derhen. Så jeg er klar, og nu skal vi ned til surfskolen. Det bliver spændende. Jeg er lidt nervøs. Ret meget nervøs. Yeah.
Nu har jeg altså været til min første surf-team. Jeg ved ikke lige, hvor meget Camilla fik filmet. Men det var i hvert fald vildt fedt. Det var godt nok uhyggeligt også, fordi at når man til jer, der prøver at surfe, så ved jeg, at det er fedt at komme op på bølgen. I starten bare stod jeg op på knæene, og så kom jeg på fødderne. Men jeg slap ikke helt med mine arme, fordi det tørte jeg ikke rigtigt. Så kom jeg helt ind til stranden, når jeg stod på de der bølger. Så når man skulle ud igen til på vandet, så var der bare så mange kæmpe bølger, at hele tiden man pludselig skulle tilbage. Og det var det forfærdeligt, ved det. Det var på et tidspunkt, jeg var lige ved at give op, men ja. Jeg har bestilt 3 kurser med at prøve det igen en anden dag. Det var sjovt at prøve. Det var godt nok også hårdt. Jeg tror, jeg blev øm i min arm i hvert fald. Og nu er jeg lige ved i bad. Og jeg tænker bare at komme til at filme lidt for nogle dage, der sådan sker noget spændende. Yeah. Godmorgen, folkens. Så er det altså en ny dag her i Sydney. Eller vi er faktisk i Maine lige jo. Det er den 11. september i dag, og klokken er lige nu 10 minutter over 9. Og vi har været oppe siden klokken 6. Godmorgen. Jeg har været ude og løbe, og du har været morgenbade. Ja, og hvad skal vi nu? Og vi skal simpelthen i zoologisk have nu, så det bliver bare super dejligt. Godmorgen, jeg er også klar. Vi er rigtig morgenfriske hernede. Så jeg er så træt om aftenen, jeg ved slet ikke, hvad der sker. Jeg kan sove klokken 9, hvis det skulle være. Og så vågner jeg mig selv klokken 6 om morgenen. Men i dag skal vi altså zoologisk have, så tænker jeg, at jeg vil filme til jer. Præcis. Vi skal nå færre. Vi nåede ikke færgen, så nu skal vi lige vente 12 minutter, og så kommer næste færge. Ej, hvor dejligt for alle, at sådan en stol til mig her. Der var der sol der. Dejligt. Altså lidt koldt. Nej, vi skulle ikke have noget tøj på. Der står, det bliver fuld sol, og tissekoldt. 20 grader er det ikke, så altså. Du joiner mig altså lige her. Det er lidt koldt. Vi har fået lidt for koldt tøj på, måske. Jeg hende jo lige, hun sagde, at det bliver jo rigtig, rigtig dejligt varmt. Solen skinner, ja. Bare vent, jeg får ret til. Det er kun 13 grader. Måske er solen. Se nu her, der står fuld sol hele dagen, ikke? Det kan kun blive en dejlig dag. Er vi klar til suge? Så skal vi ind i liften her. Ja, det er som en dronning. Så er vi kommet ind i liften. Dejlefanter, lige mærk, hvor varmt det er her, far. Det er så dejligt. Ej, det er faktisk virkelig dejligt her. Er vi altså på vej til løverne? Det er måske lidt kedeligt at kigge på for jer. Det er sjovt at se en real life. Jeg har spurgt nogen herovre. Emil, hvis du så med, skal du ikke se de næste 2 minutter af den her video, okay? Så du har bare ikke at se det. Okay, men jeg tænkte, at jeg ville finde en lille bamse til Emil, der ville passe godt til ham. Sidst mig og Emil var zoologisk have, så købte han en lille bamse til mig, som hed Timmy. Og den kan jeg lige se her, eller vi opkaldte Timmy. Og jeg tænkte, at det var cute lige at købe en, der matchede til, så han også skal have en lille Timmy derhjemme. Det skal vi finde nu. Ja, der er en lille kænguru-unge i os. Nå. Det er bare lige nævnt, ikke? Ej, den er nuttet også jo. Der har vi jo faren til Timmy. Og unge til. Åh, det er de altså søde. Jeg har fundet en, jeg tænker, den er god. Her er den simpelthen. Der ligner Timmy på næsten på en prik. Timmy er bare hvid i stedet for. Det er sådan en rigtig cute nogen her. Tag mig. Se, hvor nuttet den er. Er den ikke sød, far? Fik jeg klaret tingene her i? Spændende, hva'? Så er vi altså færdige med zoologisk have for i dag. Det er et rigtig godt lys her. Nu skal vi have noget mad et eller andet sted. Det er kun lidt sur. Og nu er vi endelig ved at få varme, nu lige gør jeg. Det kunne være 12 grader hele morgenen. Hvad står der mon her, hva? Ej, hvor fint. Vi er kommet hjem igen, og jeg har altså fået modtaget en pakke nu, som det er selv betalt. Der er noget Josses kollektion, men det er spændende. Jeg har også købt 2 andre ting. I like it. Og den sidste ting er simpelthen Josses støvler. De passer perfekt. Fuck, hvor det er godt.
Det er virkelig lækkert tøj, det er jeg sygt glad for. Jeg har ikke lige prøvet to andre ting, men dem prøver jeg lige. Jeg har fået det hele på sammen nu. De er nede på stranden, og jeg ved ikke, om jeg skal gå ned. Hvis nu de er på vej op snart, så ved jeg ikke, om jeg skal gå ned. Hej! Hej far! Der er sol, og det blæser. Ring til min mor, fordi hun har fødselsdag i dag. Det tror jeg måske, hun sover. Jeg venter. Hun sover så meget. Klokken er sådan noget. 9 hjemme ved dem. Så er jeg simpelthen på vej ud igen. Ned og møde min far og Camilla nede på stranden nu. Og jeg har taget de her hvide cargo-bukser på. Og just top for inskription. Og så har jeg taget den her nye jakke, jeg har købt. Altså virkelig bleg den her. Føj. Jeg ved virkelig ikke, om jeg kan lide det her. Den her jakke. Nu må jeg lige feel it. Jeg synes, den har ret meget skulderpuder i nemlig. Det er jeg ikke så vild med. Hvad, I må gerne skrive en kommentar med, hvad I synes om den her jakke. Om den er fed eller ikke fed. Om jeg kan bære den. Ligner godt nok en blegfis. Hold da op. Men stranden ikke, den ligger faktisk lige dernede. Altså der er sådan 200 meter ned. Er du træt, far? Ja, det er. Så er jeg kommet ned til stranden med de andre, og de kunne godt lide min jakke, så det er jeg glad for. Så kan vi sidde her og vente på solnedgangen. Den går ned lige om lidt, kan jeg se. Det er der sker lige nu. I dag er det Muttis fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. En gave er til. Tillykke, mor. Tak, skat. Nå, min far synes om, at vi skal smutte op og sidde derovre. Og Camilla er gået hjem. Nu smutter vi derovre. Jeg har siddet her akkurat 5 minutter, og så smutter vi. Det er simpelthen lejt, det her. Jamen, jeg har spottet ham her, Dahl. Så har vi lavet vores lille spot her. Her i solskin. Det sidste solskinsblink kører man nu fra. Og så går det noget tid, før det går fra. Så pakker vi åbenbart sammen. Allerede. Det var ikke lang tid, vi fik lov til at være her nu. Vi skal ud og handle ind, tror jeg. Jeg elsker seriøst at være på det her værelse om aftenen, fordi jeg synes, det er så hyggeligt, når man tænder de her små lys, der er rundt omkring. Men det giver altså sådan en rigtig hyggelig vibe, synes jeg. Nu er vi hjemme igen. Vi skal bare resten fra i går, hvor jeg lavede sådan en lækker pastaret. Jeg har set overalt på TikTok og Instagram og sådan noget. Man tager en masse grøntsager i ovnen og blender det, og så bliver det sådan en orange pasta. Nu vil jeg gå ned til de andre, og så skal vi få lavet noget foodies. Jeg har så glemt alt om at blogge om hvert. Nu er klokken 11. Jeg har spist aftensmad, så jeg bare ligget ud og set film og ikke så meget, så der skulle ikke være noget spændende overhovedet. Jeg kommer til at vlogge en masse, håber jeg. Ses!